klar til at møde verdens mest avancerede robot. Zapio G20. Velkommen til fremtiden. Må jeg godt få en G19? Skat, vi har talt om det her, ikke? Mor, alle de andre har en G19. Stand by, Paul. Og du har Robbie, og det er ganske udmærket. Mor, du forstår ingenting. Er du min ven? Man kan ikke være venner med skrot. Hans autocorrect er i stykker. Han er på alle måder akavet. Det kan du selv være. Fag nade, Alberte. Jeg har våget helt ind til motherboardet. Det er ikke hver dag, man bliver 12 år, hva'? Det er løgn. Ja! Hej, Alberte. Jeg hedder Conker. Kæft, hvor bliver det med sådan lige over i skolen nu. Altså, det er ikke det, det handler om, men det gør det. What? Har du fået den nye G20'er? Prøv at mærke hans hår. Det er totalt lækkert. Hvad laver du? Jeg skal jo ligesom kunne oplade dig. Alarm! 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 Hvad sker der? Man kigger ikke ned i andres bukser, uden at have fået lov. Kender I eventyret om den grimme gælling? Kommer du til festen i aften? Er der fest i G19'er-klubben? Det lyder blavstand. Kommer der drengen? Træk vejret. Ja, helt ned i mausi. Jeg danser vildt dårligt, og de andre synes, jeg er mega akavet. Der er ingenting ved dig, der er akavet. Og hvis de andre synes det, så er det dem, der er noget galt med. Særlig robot, Connor. Det er meget spændende.